Ja, du er til 30 helt, eller 31 sådan set jo. Ja, du kan nå det nu. Du kan bare gøre det. Igen, igen. Jeg vil ikke! Nej, du skal til tilløb. Kom så. Det er lige hårdt, Mads. Jeg tror ikke, du har prøvet nok. Hvor er det i hovedet?